Hvad med dig? Kunne du godt tænke dig at høre lidt om fingerbøl? Hvad for nogle forskellige typer der findes, og hvorfor de er rigtig gode at bruge, når vi broderer? Så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Fingerbøl findes i rigtig mange forskellige typer og materialer og former og farver. De ældste fingerbøl, man har fundet, de er fundet i et gravsted fra Kina og er omkring 2000 år gammel. Så det er et værktøj, man har brugt igennem rigtig mange år. Fingerbøllet bruger man til at sætte på den finger, som man skubber nålen igennem stoffet med. Så det vil sige, at den skal på langefingeren. Så når man syr, så skubber man nålen op igennem stoffet med den finger. Det er en rigtig god ting at have, fordi man ellers kan komme til at stikke blommen af sine fingre helt i stykker, hvis man broderer rigtig meget, eller hvis man broderer fladsyning, for eksempel, hvor man broderer med en meget tynd nål, så er selv øjeenden ret spids, og det er ikke så rart at få stukket sine fingre helt i stykker. Lad os kigge lidt på de forskellige typer fingerbøl, der findes, og hvad de kan. De ældste fingerbøl, jeg har, det er sølv, og det er fra min farmors gemmer. De findes i forskellige typer og slagser. Her der er nogle med fine graverede mønstre på, og nogle med sådan en flot farvet top, og nogle der er lidt mere simple og klassiske i det. Det der er med fingerbøl, det er, at de i sølv, de går hen og bliver anløbende, så de bliver sådan mørke og sorte at se på med tiden. Men hvis man lige giver dem en gang sølvpus, så bliver de rigtig fine at kigge på igen. Sølvet er et lidt blødt materiale, så det betyder, at nålen godt kan komme til at sætte nogle ret store mærker i med tiden. Men ellers et ganske klassisk fingerbøl. Et lidt mere moderne fingerbøl er det i metal, som jeg har 2 forskellige variationer af her. Der er ikke så meget nyt ballade med dem. Den ene har en fordybning, som gør, at nålen nemmere griber fat, så den ikke smutter ud over kanten på fingerbøllet. Og ellers så er det jo det, de små huller er til at ligesom bide fat i nåleenden. Så har vi sådan et fint kobber fingerbøl. Det er ret smart på den måde, at det har sådan nogle justeringsåbninger her på bagsiden, så det er sådan en one size fits all, der nemt kan tilpasses. Hvis man broderer rigtig meget med fingerbøl, så kan det godt være en fordel at have et fingerbøl ligesom det her, der er åbent. Fordi i de lukkede fingerbøl, der kan man godt komme til at svede ret meget om fingeren, og det er ikke altid lige morsomt. Så det er også et rigtig godt fingerbøl. I den mere moderne ende af fingerbøllen, der har vi plastik. Det her, det er hård plastik. Helt almindeligt. Det kan du købe i de fleste sybutikker i dag. Jeg har ikke haft en stor fornøjelse med at bruge det, men det kan være, at der er andre, der har mere held, end jeg har med det. Så er der sådan nogle her i blød gummi. De har sådan lidt klæbrig overflade, så de sidder rigtig godt fast på fingeren. Og så tror jeg, at overfladen er med til at gribe lidt fat om nålen, så nålen synker ligesom lidt ind i materialet. Til sidst har vi læderfingerbøllet. Det er helt klart mit favorit fingerbøl. Det har nemlig den evne, at læderet tilpasser sig fingeren, så man ikke føler, man er så handicappet, som man er, når man har nogle af de hårde fingerbøl på. Jeg synes, jeg mister min fin fornemmelse og fin motorik, når jeg har de hårde fingerbøl på, så jeg kan varmt anbefale dem i skind. Når du køber dem i butikken, så er det noget brunt skind. Det var min første også, som jeg sled op, fordi jeg fik brugt det så meget. Så gjorde jeg det, at jeg sprættede fingerbøllet op og tog den lille plade ud, og så brugte jeg det gamle fingerbøl som mønster. Og så har jeg syet et nyt af noget læder fra en gammel lædersofa, jeg har fundet i Storskrald. Det er rigtig fint. Det andet her, det har jeg selv lavet. Det er til at sætte på tommelfingeren. Til nogle ting, når man arbejder, så er nogle af de andre fingre også i spil. Og det kan gøre rigtig ondt, hvis man får stukket igennem sine stakkels sarte fingre. Så det her, det kan flyttes lidt rundt på de andre fingre, der er i spil, afhængig af hvad man syr eller broderer af store vilde ting.
Hvis man er sådan en, der er lidt fiks på fingrene og godt kan lide at lave ting selv fra bunden af, så kan man altså sagtens lave de her læder- og skinfingerbøl selv. Find et stykke læder eller skind. Hvis du bruger skind, så sørg for, at det er forholdsvis kraftigt. Det må ikke være alt for tyndt, fordi så går nålene bare igennem det tynde skind. Så kan du lave en skabelon, der passer til dine fingre. Og så tager du sådan en her. Dem har de fleste liggende i gemmerne et eller andet sted. Og så med en lille nedstryg, og så saver du toppen af. Det er den, der ligger herinde. Så ligger fingerbøllet i 2 lag skind, som ligger både på forsiden og på bagsiden. Og så klipper du et hul, der er mindre end fingerbølsenden selvfølgelig. Og så syr du bare lige rundt om her og rundt om flappen. Og så til sidst, så lukker du den helt sammen. Så ligger den bare derinde og er rigtig god. Så for at den kun går lige omkring til der, hvor din finger har sit første knæk, fordi ellers så bliver den ligesom for lang og ubrugbar, og mere sådan i vejen, end den gavner. Det var en hel masse om fingerbøl og alt, hvad de har at byde på. Har du nogle spørgsmål til fingerbøllene, så skriv ned i kommentarfeltet, så svarer jeg så godt jeg kan. Kunne du godt tænke dig at se mere af, hvad jeg laver af kunst, så følg min Instagram-konto. Vil du gerne vide mere om håndværket og hvad jeg laver der, så følg mig på Facebook. Og så har jeg en kursuskalender, der ligger inde på min hjemmeside. Der er en hel masse kurser slået op den første halvdel af 2020. Det er en fed ting at lære broderi, når man er på kursus, fordi så kan læreren sige præcis, hvordan og hvorledes man skal gøre for at gøre det bedre og sejere og vildere. Men indtil da, så er der kun tilbage at sige rigtig god fornøjelse og god hygge.